Jeg filmer den. Velkommen til min første video i 2016, og godt nytår, og I må undskylde, at jeg ikke fik filmet nytårsvideo, hvis man kan sige det. Jeg havde faktisk planlagt at lave mange flere videoer, end jeg fik gjort inden juleferie endda, men som I allerede ved, så havde jeg jo rigtig meget travlt. Jeg havde bachelor, der skulle laves, så derfor fik jeg desværre ikke filmet så mange videoer, som jeg havde ønsket, men de videoer gemmer jeg til næste jul og nytår, så det kan I i hvert fald glæde jer til at se. Men ja, velkommen til 2016, og jeg håber, I havde en vidunderlig fantastisk nytår, for det havde jeg virkelig. Jeg havde en mega fed nytår sammen med mine bedste veninder og nogle andre venner. Og vi var sådan, hvad? Vi var til en privat fest, hvor der var rigtig god mad og drinks og musik. Vi fik danset hele natten langs, og det var en mega fed nytår. Jeg håber, at I også havde en fantastisk nytår og en virkelig dejlig jul. Jeg holdt jul sammen med min kærestes familie, så jeg var i Aarhus, eller sådan lidt uden for Aarhus, hvor vi fejrede det sammen med min kæreste og hans familie, og det var virkelig hyggeligt, virkelig meget god mad. Altså seriøst, min kærestes mor, hun er så dejlig og så sød, og hun fik lavet det bedste og virkelig lækkert. Jeg tror ikke, jeg har smagt noget så lækkert vegansk julemad, så oh my god. Jeg har tænkt mig, at det kunne være fedt at filme, eller at prøve at lave nogle af de opskrifter, som hun lavede til mig. Ja, det var virkelig hyggeligt. Vi fik åbnet nogle gaver, vi fik grin, vi fik pjattet, vi fik hygget virkelig, virkelig meget. Og spist måske lidt for meget. Jeg kunne virkelig, altså, jeg var så mæt, at jeg ikke gad tænke på mad. Altså, bare ordet mad i sig selv gjorde mig sådan, fordi jeg havde spist så meget, så det var mega dejligt. Ja, og nu er jeg jo på den anden side af min bachelor, og jeg er færdig uddannet, så jeg er så glad. Det gik virkelig godt til min mundlige eksamen. Jeg var sammen med min bedste veninde, og vi fik 12, så det kunne ikke have gået bedre, seriøst. Og jeg kan stadig ikke fatte det. Vi var op her i mandags den 11. januar, og så var vi oppe og forsvare den mundtlige selvfølgelig, og vi var meget spændt og vidste ikke, hvordan det ville gå, men det gik rigtig godt, så vi er så lettet og så glad og så føler os så fri, men samtidig så er vi også sådan lidt oh my god, er vi virkelig færdiguddannet nu? Og for jer, som ikke vidste det, så skrev jeg et bachelorprojekt inden for det, jeg læser. Jeg læser nemlig til internationale socialrådgiver, og jeg skrev et bachelorprojekt om menneskehandel. Og det skulle jeg så op og forsvare, så det gik rigtig godt, og det kunne ikke have gået bedre. Og vi var ude og fejre det sammen med min kæreste og vores søskende, fordi begge vores forældre havde travlt den dag. Men ja, vi kommer til at fejre det med vores familie selvfølgelig også her i løbet af par uger eller dage. Fordi min mor og lille søster, hun er jo ude at rejse. De er ude at rejse, så når de kommer tilbage, så skal jeg selvfølgelig fejre det sammen med dem også. Men ja, det var virkelig dejligt, og jeg er virkelig så lykkelig lige nu. Ja, så jeg kommer til at have en halv års pause, og derefter så skal jeg læse videre på min kandidat i menneskerettigheder, og det kommer til at foregå på Malmø, hvor mig og min bedste veninde, vi tager på en international skole, så det kommer til at foregå på engelsk, og det glæder jeg mig virkelig, virkelig meget til. Så ja, jeg har en halv års ferie eller pause, så jeg er virkelig, virkelig glad. En ting, som har været sådan meget hårdt her de sidste par dage, det har været at skulle sove og slappe helt af, fordi jeg har virkelig haft nogle underlige drømme om, at jeg skulle til eksamen, og at har jeg forberedt mig, nu skal jeg op snart, og så skal jeg til eksamen, så jeg bliver ved med at drømme om, at jeg skal til eksamen, og det er så irriterende, fordi jeg vågner sådan lidt klokken 4-5 om morgenen og tænker, åh nej, jeg har ikke været til eksamen. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har prøvet det, men altså, det er så irriterende. Så lige nu arbejder jeg på at
at slappe af og vide og hvad hedder det, at bearbejde, at jeg har været op til eksamen. Så det er meget underligt, men ja. Jeg havde bare lige lyst til at informere jer om alle de her ting, som er sket for mig. Siden jeg så jer sidst i min julekalender-video, hvor jeg åbnede den 24. Så det er langt til siden. Ja, og i år bliver et fed år, kan jeg mærke. Jeg kan virkelig godt mærke, at det bliver dejligt. For blandt andet kommer jeg til at rejse forhåbentlig en del. Jeg har tænkt mig at tage til Vietnam sammen med min veninde, og jeg håber virkelig, det lykkes os at få planlagt det ordentligt. Og så skal jeg også til Thailand sammen med min kæreste. Og det bliver vores første rejse sammen alene, for vi har været på rejse sammen med min storesøster, og så har vi også været på rejse sammen med min familie, så nu skal vi ud og rejse sammen alene. Det bliver mega fedt, og der havde jeg også tænkt mig at tage jer med på rejserne og lave nogle vlogs, imens jeg er ud og rejse. Det kunne være fedt. Ja, ellers så skal jeg til en masse forskellige arrangementer i år, så jeg glæder mig virkelig meget. Og en af de bedste ting, der kommer til at ske i det her år, er, at jeg flytter. Jeg har fundet en lejlighed. Vi har fundet en lejlighed. Vi kommer til at flytte sammen, mig og min kæreste. Og så leger vi et værelse ud til min søster. Min storsøster, hun er min bedste veninde. Vi kommer til at flytte sammen alle tre. Og vi har fundet en rigtig flot lejlighed, som er stort nok til os alle. Så jeg glæder mig. Jeg ser virkelig meget frem til det. Og jeg er så spændt. Så ja, det var bare sådan nogle korte ting, informationer, som jeg havde lige lyst til at dele med jer. Og faktisk ikke nogle korte, det var nogle rigtig spændende ting og nogle store ting, som jeg havde lyst til at dele med jer. Fordi at det her er en begyndelse af en ny kapitel i mit liv, hvis man kan sige det. At jeg skal flytte ind med min kæreste, og at jeg er færdiguddannet, så jeg er så glad lige nu, og jeg føler mig virkelig så fri, og jeg føler som om det er sommerferie, selvom det ikke er sommer lige nu. Ja, jeg tror virkelig ikke, der er så meget. En ting, jeg gerne vil spørge jer om, er, om I kunne skrive for neden og kommentere, om der er nogle videoer, som I så sidste år, som I virkelig nød, som I gerne vil have, jeg skal filme mere af. Blandt andet ved jeg, at der var mange af jer, der blev rigtig glade for min What I Ate in a Day, eller hvad jeg spiste i dag, hvis man kan kalde det. Den der video, hvor jeg viser jer, hvad jeg har spist gennem hele dagen, det er så glad for jeres søde kommentarer. Jeg kunne se, at I nød det rigtig meget. Der var også nogle af jer, der nød mine vlog-videoer. Jeg har faktisk kun lavet én vlog, og jeg skal lave lidt flere, synes jeg. Det er faktisk hyggeligt og spændende at lave. Ja, så I må meget gerne kommentere på neden, hvilke videoer I gerne vil se mere af. Og hvis I også har nogle nye idéer til nogle videoer, som I gerne kunne tænke at jeg lavede, så må I også meget gerne kommentere det på neden. Og så skal jeg selvfølgelig gøre min allerbedste at filme dem. Ja, og så vil jeg sige hej til alle nye abonnenter. Hvor er det vidunderligt, at I er med her på min YouTube-kanal, og at I er abonneret til min kanal. Jeg er så taknemmelig. Så velkommen til alle jer dejlige nye abonnenter. Tak fordi I ser med, og ja, jeg tror faktisk, det var det, jeg vil sige. Tusind tak for alle jeres dejlige kommentarer, jeres dejlige støtte og al den kærlighed, I spreder på min YouTube-kanal hver dag. Jeg læser seriøst. Jeg læser alle jeres kommentarer. Der er nogle af dem, jeg overser, hvis det er sådan en kommentar på mine gamle videoer. Ellers så får jeg faktisk læst rigtig mange af jeres søde beskeder. Og rigtig mange gange, så har jeg ikke tid til at svare dem. Og når jeg har tid til at svare dem, så svarer jeg dem selvfølgelig med det samme. Men jeg vil bare sige tusind tak. Tusind tak. Det betyder rigtig meget for mig at høre, at I nyder dem, og I synes, det er hyggeligt at se mine videoer. Og at jeg bringer jer et rigtig godt humør, fordi det gør I sandelig også for mig. ja, så tak fordi I så med, og vi ses i mit næste video. Hej hej!